Vi skal lave et bevis for sinusrelationerne, hvor vi så skal finde sider og vinkler. Så det bruger man til at finde sider og vinkler. Og her har vi så valgt at tegne en trekant, som er skævvinklet. Og her vil vi så fokusere på højden i den her trekant. Som er 90 grader. Som er 90 grader. Så vi kan se så, at den her er 90 grader. Den her er ret vigtig. Godt. Vi skal nu bruge sinus til A, og når man skal regne den, så skal man altid bruge den modstående side, som i det her tilfælde er H, og så skal man bruge hypotenusen, som er C. Så den kommer til at hedde sin til vinkel A, divideret med H og C. Sådan der. Yes. Og så vil vi gerne have H til at stå alene. Så derfor siger vi så siger vi H lige med. Og så ganger vi jo med, hvad hedder det? Så ganger vi med C på begge sider, ja. Så det vil sige C gange sinus til A. That's it. Nu tager vi så den lille A-trekant, og her så står vi hernede, så den hedder sinus til C. Og på samme måde så skal vi have den modstående side, som er H, Yes. og hypotenusen, som er A. Og på samme måde, så vil vi gerne have H til at stå alene igen. Så, mine damer og herrer. H, den er simpelthen lige med, den er lige med A gange sinus C. Har jeg ikke ret? Det har jeg nemlig. Yes! Nu har vi så to måder at udtrykke H på, og dem her to måder kan vi sætte lige med hinanden. Så vi kan simpelthen sætte de her to lige med hinanden, så den kommer til at se sammen herud. C gange sinus C. A. Her. Lige med A gange sinus C. Yes. Okay, så langt så godt. Så nu, der tager vi, for at få det til at ligne så meget som muligt det her, som er bevis for vores sinusrelationer, når den er færdig, så tager vi og dividerer med sinus A på begge sider. Det vil sige, ja, det var godt nok en gang parentes. Ja. Sådan. Og Mads, hvordan ser den? Og så, når vi regner det ud, så ser den sådan her ud. C lige med A delt med sinus A gange sinus C. Yes. Stort set. Nemlig. Og så dividerer vi med sinus C på begge sider. Og så går de her to ud med hinanden, og så får vi til sidst det, som vi skulle finde frem til. Det er vel en lille C. Nej. C delt med sinus store C, parentes, og lille a delt med sinus A. Så har vi egentlig beviset. Og vi kan faktisk lave akkurat samme bevis, hvor vi bare lige drejer trekanten lidt, hvor vi så kan bruge det her sinus, eller hvor vi så får det her sinusbevis